Hey, kan du godt lide film? Ved du, hvor man kan få de nyeste film, efter de har været i biografen? Det kan du her. Du kan både købe og leje. Men hvis du køber, kan du se de nyeste film før alle andre. Køb dine film digitalt og se dem hvor som helst. På tv, mobil, PC og tablet. Og ved du hvad? Det er virkelig let. Bare et klik, og så kan du se dine film igen og igen. Køb film digitalt.